Vil du også have lige så filmisk lys som os? Så kig med. Dette er det mest cinematiske lighting setup, der nogensinde har rørt den danske jord. Nu vil jeg vise vores lighting setup. Det er det vidunder. Herover har vi vores keylight. Det består af den her lille plade, som er en meget standard version af sådan en softbox-ting. Her har vi modificeret den lidt med noget papir, karton, køkkenrulle og en paletpude. Det giver det her mere blødlys, som rammer ens hud og giver de her fede farver og den her fede kontrast mellem lys og skygge, som er en flydende overgang, der ikke er særlig hård. Men herover der har vi en lille bitte lampe, der lige giver det sidste kirsebær på toppen af lys, så det lige løfter niveauet til et lidt højere niveau. Den giver også lidt mere sidebelysning, fordi nogle gange så kan det godt blive meget ensartet belysning. Altså at der kun er en keylight, men ikke noget andet. Det vil vi lave om på. Nu har jeg taget min elektroniske mobile telekommunikationsdingenot frem for at kontrollere denne smarte lampe udenfor. Den kan jeg kontrollere via dette program, og jeg kan styre farvetemperaturen, hvornår der skal være hvilke farver og hvornår det skal ske. Vi har valgt den her kolde blå, fordi det giver en god kontrast, og fordi den er komplementær farve med orange, som der er meget af her. Det giver en god kontrast mellem lys og skygge og lys. Dette kaldes en practical lighting, eller på dansk, praktisk belysningsenhed. Dette er en mobil lommelygtelampe, som har et indbygget batteri, 5 forskellige lysstyrker. Så stiller man den her med lav lysstyrke, giver en lille smule lys. Men som det vigtigste i forhold til vores keylighting, det er den her. Den motiverer vores keylighting. Det var det for denne video. Håber I nød den og vil se med på en anden gang, vi laver en lige så banger, måske lidt mindre, lidt mere banger lyssetup. Og vidste I, at hvis man tager en kartoffel plus en gulerod, så får man et kanon. Det skal lige være lidt sejere.